chat! Hvordan har vi det i dag, chat? Hvordan har vi det i dag? Chat, som I ved, vi har lavet en del af de her crazy confessions. De her ting, jeg tænkte på tide, at vi laver en prize pool på det shit. Hvordan siger det, chat? Jeg vil gerne give jer jeg vil gerne sige, okay, vinderen får 10.000 kroner. Men vi har ikke den type motion endnu. Desværre. Keyword endnu. Chat, I bestemmer til sidst, hvem der havde det mest valid take. Eller hot take. Det skal være et hot take. Hvis du kommer med et eller andet basic, som lad os sige, det ved jeg ikke, skummemælk er bedre end minimælk, så det er et forfærdeligt hot take. Brønd, det er ikke hot, det er bare noget almen viden. What the fuck? Men hallo, er det på PayPal, det der pengene? Ja. Det gider jeg ikke at være med. Sender 500 kroner nu, Sion Guard. Hallo? Har Vilas, har du et cam? Nej, desværre. Okay. Jeg har et godt hot take. Okay, kom med dit hot take. Okay, Steak er overrated. Eller hvad man kalder det. Steak? Hvad en steak? Altså en bøf? Ja. Lad mig kigge på det bok. Det er muligvis det værste take, jeg sådan nogensinde har hørt. Hvad? Hvad mener du? Kan du ikke lide bøf? Nej, men det er jo ikke... Det er overrated. Altså, det er jo ikke... Hvis du ikke kan lide bøf, prøv lige at høre her. Rigtige mænd, de spiser bøf, og så kommer de hjem til konen, og så får de et blowjob. Det vil rigtige mænd gøre. Der er noget, der hedder bøf og blowjob dag. Min far, jeg ved ikke hvorfor, min far han skal altid sige det til mig, når dagen kommer. Jeg ved ikke hvorfor, det er lidt mærkeligt. Men hvorfor kan du ikke lide bøf, bro? Det er et forfærdeligt take. Yo! Hvad så, bro? Har du cam? Ja, bro. Så pull it up, så er det pluspoint. Pas på, jeg ikke viser min dæk. Hvorfor vil du overhovedet sige det? Nu tør jeg ikke vise dig. Ja. Bro, jeg joker, bror. Nå, okay. Er vi klar? Average viewer lige der. Sexy ass. Fuck, jeg kan ikke engang se ham. Fuck, du ser godt ud, bro. Hvor gammel er du? Tak, bro. Jeg er 17. Chat, han er på grænsen. Skriv til mig, når du bliver 18. Nå. Okay, jeg kommer med det. Sygt. Nå, okay, koldt vand er meget bedre, efter man lige har børstet tænder. Det er bedre end sodavand og alt det der shit. Prøv at se, nu begynder vi at snakke. Det er et hot take. Det er fucking godt take, bro. Så du kan godt lide den der, lidt ligesom når man spiser tyggegummi. Du kan godt lide den der smag, sådan, når det sådan, low-key er så koldt, at det nærmest brænder i munden, lige efter du har børstet Ja, bro, tænder. den der, ja. Må jeg sige noget? 100%. Jeg er på din side. Jeg er 100% enig der. Prøv at se, og vi ved det er et godt hot take, når nogen siger L, nogen siger narre. Prøv at se, delte meninger, så ved vi det godt. Ja, der skal være diskussion. Præcis, lige præcis. Vi skal skabe en debat. Rigtig godt take! Og jeg er med på den. Chat, hvad synes I? Chat, er I enige i det her? Nej, der er bare et eller andet over, når du tager sådan, når du lige har børstet tænder, og så du tager et glas koldt vand, og det føles koldere, end hvad der burde være muligt. Det føles som om du drikker sådan for en eller anden isbjerg fra fucking Grønland. Sådan, det føles bare godt på tungen og ind i munden. Ja, altså, jeg svær, hvis man kunne købe det på fucking flaske, ikke også? Man har købt det. 100%. Nej, det havde man. Ja, det havde man. Hey bro, jeg giver det dig 9,5 ud af 10. Rigtig godt take. I forhold til de andre takes, prøv at se, nu begynder vi at snakke. Det er altså, bro, hvad fuck er det der fucking Stig lort? Altså, hvad fuck er det? Ja, bro, hvilken rigtig mand... Hvad fuck er Stig overhovedet, mand? Altså. Hvilken rigtig mand kan ikke lide bøf? Nå, men tak for det, bro. Ja, vi ses. Lige nu, der kan jeg sige så meget, at du ligger på toppen lige nu. Rigtig godt take. Come on. Vi ses. Hey. Wow, chat, prøv at se. W. Ham der fucker jeg med. Hvad så, bror? Er det dig på profilbilledet? Nej. Okay. Okay, er du klar? Jeg er klar. Gud fanden, om jeg skal have en med hjem, bror. Mine forældre kommer bare til at tro, det er en valg, jeg har fået som kæledyr. Så du vil ikke have en tyk pige med hjem? Bror, ikke for noget. En tykke pige er godt. Det er værre end varm sodavand. Så hvad snakker vi sådan? Okay, hvornår er en pige tyk for dig? Hvilken vægtklasse snakker vi? Bror, det kan man ikke sige højt sådan noget. Jeg kan godt sige det. Okay, chat, jeg skal ikke lyve. Jeg kunne godt pulle en fucking... Hey. Mener du sådan, du skal kunne løfte din dame? Bror, nu siger jeg bare, alt over det der 65 kilo, I ain't about that shit, bro. 65? Som ikke engang noget cake. Lad os lige være ærlig, bro. Det brænder du ikke kan handle det. En mand som mig, jeg har ikke en grænse, bro. Så var jeg 300 fucking kilo. Bror, du er down bad, så. Jeg ser bare noget smukt i alle kvinder. Nej, du gør ikke. Ikke det der nu. Ikke det der sendt nu. Wow, TOS, bro, du må ikke sige det ord! Hvad må jeg ikke sige?
Simpelthen. S-ordet! Chat, jeg ved ikke hvorfor det er TOS, men man kan jo bare få band for at sige det ord. Jeg ved ikke hvorfor. Okay, næste. Lad os tage Bo over. Okay, mit hot take, ikke? Det Ja. er lidt ligesom den der booster, ikke? Men så har du gået på efterskole. Nej, det har jeg ikke. Hvis jeg havde det, så havde jeg muligvis været stofmisbruger den dag i dag. Alright. Okay, lad os sige, at I har en skraldespand på jeres værelse, ikke? Og så siger... Hey, jeg har været værnepligt. Det er sådan low-key det samme. Ja, præcis. Og så siger han sådan, okay, du får 20 kroner, hvis du går ned med skraldet. Eller har han lige været henne i butikken lige købt 2 fryspizza til 25 kroner, så vil du hellere have en varm fryspizza, når du kommer tilbage. Kan du følge mig? Så en lækker item er bedre end 20 kroner eksempelvis. Men det kræver jo også, okay, lad os sige, at han giver dig en kold frysepizza, du selv skal putte i ovnen, så skal du selv gøre arbejde. Nej, den er dejlig varm, den ligger i ovnen. Nej, den ligger i ovnen. Eller en kold booster, eller en kold sodavand, eller alt andet. Okay, så føler jeg dig. Men et eller andet sted, så vil jeg stadig bare sådan have penge. Men jeg føler, eller 20 kroner end en varm frysepizza med drets. Men det kommer an på, okay, hvis jeg er sulten, og fucking klokken er 23, jeg kan ikke tage en Netto, og så han siger, ud med skraldet, og du får en varm frysepizza, når du kommer tilbage. Præcis. Så forstår han, okay, det er valget take, det er valget. Ja, lige præcis. Ikke det der mindekoldt vand, det ved vi jo alle sammen. Hvad? Okay, nej, ikke helt på den var fucking fantastisk. Den kender vi alle sammen jo, altså. Og det der stig, jeg ved ikke, hvad det er. Ja, den behøver vi ikke snakke mere om. Valget take, jeg fucker med det. Om jeg synes, den er bedre end koldt vand, jeg ved det ikke helt. Det er et rigtig godt take. Men det er også bare... Ja. Det er lidt sådan, vi havde lige hørt den, inden vi begyndte. Hvilket jo ikke er din skyld, men der var allerede en, der havde skrevet det der med, at man hellere vil have en booster. Så... Det er så lidt. Nu må vi lige se, om du får point for originalitet. Det ved jeg ikke helt. Men godt take, bro. Godt take. Tak. Vi ses. Ses. Han har jo stjålet den, det er det, chat. Vi skal også... Chat, hvis I har noget originalt, så er det bedre. Hej. Esben, fjern den fucking voice over. Eller så rører du ud med det samme. Hvad mener du? Der er ingen grund til, at du skal gemme din stemme. Det er fordi, jeg havde en god dag, og så at du streamede, og så fik jeg bare lige pludselig en dårlig dag. Nu er hele min dag bare ødelagt. Først og fremmest så er det nat, eller aften. Det er ikke dag. Jamen nu har hele min dag bare været dårlig. Okay, så du havde... så du havde ikke engang et take, du kom bare op for fucking på den anden mand ned. Ja. Hvad så, Jamin? Hvad så, bro? Oh my god, en sexy stemme ham her. Vil du have mit hot take, eller hvad? Kom med det. Har du cam? Det giver pluspoint. Nej, okay, det er desværre, gang, desværre. Okay, så hot take her. Ærligt talt, en escort pige er billigere end en date. Og du slipper for alt det der drama, og alle de der akavede beskeder og sådan noget. Vent lige! Han er fat i noget! Altså, come on, hot take, ikke? Hot take. Bro, hvorfor? Okay, jeg har sagt det her siden fucking, jeg var 14 år gammel. Hvorfor er det sådan stigmatiseret, at der er noget galt i at købe en L-ord? Så lad os keep it 100. Hvis du tager på en date med en pige på Tinder, så gør du det kun for at få den der vag, for at få den der pum, for at stakke hende. Ikke for at være et forhold. Real. For real. Men jeg ved ikke, Chad, hvor meget... Okay, altså nu har jeg jo snakket med mange L-ord i min tid. Og det er sådan... Der plejer priskassen at ligge sådan på 1.500 kroner. Men så alligevel, jeg har aldrig nogensinde brugt 1.500 kroner på en pige. Jo, find de rigtige. Du kan få et kvarter for sådan 500 kroner. Ikke så? Men lige hvad? Men ikke sådan off-cam, sådan... kan du skaffe mig det? Selv, bror. Okay, sindssygt. Okay, rigtig godt take der. Jeg fucker med det her take. Du har ikke 500 kroner, præcis. Jeg kan ikke bruge 500 kroner på en luder. Har du nogensinde været sammen med en escort pige? Så lad os lige være ærlige. For hjertet af, bro. Du kan godt sige det her. Okay. Jeg har måske skrevet med et par. Skrevet, så du har ikke done the deed. Jo, du har, bro. Ikke den der fucking pause. Sådan, du skal lige tænke over, jo, du har. Det er okay. Jeg respekterer det. Jeg er 100% sikker på, at på et eller andet tidspunkt i mit liv, der kommer jeg til at gøre det. Du kan have på ting, før du har prøvet enig. Valid take. Ja. Ey, det er mit hot take, chat. Du kan ikke hate på ting, før du har prøvet det. Om det så er stoffer, Femboys, men der en af de bedste indtil videre. Det må jeg give dig. Også originalt. Jeg fucker med den. Tak for det, bro. Jamin! Hvad så, bro? Jeg fucker med energien. Bro. Er det dig på profilbilledet?
Ja. Jeg var 2. Du ser godt ud, bro. Jeg sagde dig må Okay, vente. vil du høre min take? Okay, ja, kom med dit take. Det er bedre at være gay, end at være straight. Men tænk på det. Jamen, jeg tænker, jeg sætter mig i en gay man. Den eneste måde, jeg kan se sådan, jeg kan lidt se, hvad du mener, det er, at som gay man, så skal du ikke gøre noget arbejde for at få noget pik. Men som straight man, så skal du gøre rigtig meget arbejde. Især hvis du er chopped. Exactly. Så vi alle sammen skal bare være gay. Er du gay? Jeg er gay. Men lige ægte? Ja. Men lige hvad er din body count? Med mænd eller piger? Sagde du ikke lige, du var gay, så har du kun været sammen med mænd, har du ikke? Min back days var med, jeg var ikke gay denne gang. Men jeg har switchet op nu. Du switchede til the dark side. Yep. Men lige, så hvad er din body count med mænd? August Vilas. Du vil ikke sige navn, bare fucking et nummer, bro. Jeg skal ikke... August! Venlig, August SL! Det er min mod! Hvad fuck er det, jeg sidder og hører? August! Okay, du kyster. Hvad fuck er det her, mand? August! August, hvorfor har du aldrig nogensinde sagt det til mig? By the way, jeg er 18 og ikke 19. Hvad fuck er det, I snakker om? Bro, det er same shit, bro. Hvorfor har du aldrig nogensinde sagt til mig, at du var homoseksuel, bro? Det er der ikke noget galt i. Hey, nu elsker jeg dig mere. Okay, så det var... Okay, valid take... Eller jeg ved ikke helt om det. Så var det et valid take? Er det valid at være gay over for straight? Men der er også noget, bro... Nu siger du, at du har sådan en experience med at være sammen med en pige. Så du har også været inde i en pige. Og den følelse... Det er alt for meget kompliceret, bro. Man skal lide alt det der, før man kan gøre det. Det er arbejdet. Du kan ikke lide det struggle. Men prøv at se en mand som mig. Jeg kan godt lide det struggle. Jeg kan godt lide at kæmpe for føden. Men lige være ærlig. Nu er du gay. Okay. Hvis jeg hypotetisk set var gay, vil du så være sammen med mig, ja eller nej? Nej, bro. Umuligt at være sammen med dig. Hvorfor? Bro. Du var sammen med August, han er endnu mere chopped end mig. Bro, August er noget normalt, du. Der er du sådan... Skal jeg simpelthen ikke høre på chat. Okay, Birte, har du et hot take? Ja, det har jeg. Har du cam? Oh my god, Birte. Nej, det har jeg ikke. Men lige Birte, du er en kvinde, ikke? Jo. Hvor gammel er du? Jeg er lige ramt 48. Er dig på profilbilledet? Ja. Du ligner en på 25. Tak. Det var sådan lidt. Okay, kom med dit hot take. Når jeg faktisk har... Man har glemt at oplade sin telefon. Ja. Du ved, jeg kan ikke finde min telefon, og så ligger den bare i opladeren. Eller... Jeg forstår ikke helt, hvor er hot taket? Okay, Birte, du er 45 år gammel, og du ved ikke, hvad et hot take er. Okay, et hot take gør, når du har lavet, for eksempel når din mor eller far, for eksempel hvis du har lavet pizza, hjemmelavet pizza, det smager bedre dagen efter det har været i køleskabet. Nej, der er jeg uenig, der er jeg meget uenig. Der er meget uenig. Kold pizza er fucking ass. En pizza fra pizzeria. Kick chatten. De er enige, bro. Du kan ikke, altså jeg siger ikke, jeg mener ikke købe pizza, jeg mener sådan hjemmelavet pizza. Ja, jeg forstår godt, hvad du mener, men jeg vil sige, jeg vil hellere spise en bestilt pizza kold. Nu tripper du. Altså, jeg vil helst have det varmt, bro. Jeg kan bedst lide varmt mad. Jeg kan ikke spise kold mad, men jeg forstår, hvad du mener. Sådan, lad os sige det er morgen, så vil jeg hellere have den kold, end jeg vil have den varm. Hvis det er aften, vil jeg hellere have den varm, end jeg vil have den kold. Det giver ikke nogen mening, bro. Bro, om morgenen vil jeg ikke spise varm mad. Hvorfor? Vil I helst have en kold eller varm pizza? Kold eller varm pizza, hvis I kunne vælge lige nu. Nej, for du kan ikke lægge den sådan der. Nu må du simpelthen stoppe. Du skal jo have konteksten med. En pizza smager bedre, altså hjemmelavet pizza smager bedre dagen efter der har været i køleskabet. Det gør den ikke. Kold salatpizza er kold salatpizza er godt. Det skal også kun fordi salaten, den kan være kold. Jo. Bro, jeg sidder og giver dig ret, og så nu hopper du ind på den anden side, som om nu vil du hellere have en varm. Så du fucking modsiger dit egen take. Nej, prøv at... Du modsiger dit egen take! Nej, jamen så har jeg også ret. Altså, du giver mig ret. What? Fuck out of here, bro. Forfærdeligt take. Jeg vil hellere have en varm pizza, end jeg vil have en kold pizza. Hallo? Hvem er det, der snakker? Det er Dick Cheese. Okay, okay, spændende navn. Okay, kom med dit hot take, Dick Cheese. Okay, du kan ikke sove på den her, men fake Asians, det kan du ikke sove på. Men er det et hot take, bro? Jeg tror ikke, der er en eneste mand på kloden, der vil sige, jeg kan ikke lide fake Asians, medmindre det er sådan, der stemmer DF.
Okay, så hør den her. Du ved, nogle gange kan man godt være lidt lazy. Og så gider man ikke til strømperne i sengen, ikke? Når man skal i seng. Sov med strømper på. Strømper. Ja, det er koldt. Fordi Nej, så skal man ikke det er tage på om morgenen. Jo, fordi man skal ikke tage på om morgenen, bro. Jeg aldrig nogensinde har jeg været mere uenig med et take, bro. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har sovet med mine strømper på. Det er ubehageligt, bro. Jeg sveder fucking som et svin. Som en sauna. Tænk over det, hvis du er så lidt lazy, når der er morgenen, ikke? Og så lige... Bro, det er forfærdeligt at sove med strømper på, og så stinker de sgu da, når du vågner. Du går i bad? Jeg går ikke i bad. Jeg går i bad en gang om måneden, så jeg kan ikke relatere til det her. Ja, okay. Jolly, min mic virker ikke. Hvis din mic virker ikke, hvordan vil du så komme med det? Okay. Hallo, kan du have mig nu, please? Jeg kan godt høre dig. Okay, bro, kom med dit hot take. Okay. At TikTok er bedre på toilettet end, normalt. Altså sådan, du ved, men hvis du skal ud og skide, ikke? Så lige, og din telefon er ved at dø, så sæt den lige til opladning, og så lige hold den inden du går ud og skider. Bare så du kan se TikTok imens. Det gør jeg altid. Hver eneste gang. Hvis jeg skal skide fucking meget, og min telefon har 2%, så fucking om jeg får endnu en tarmsygdom, så jeg sætter min telefon lige til ladning, for jeg lige nyde og doomscroll. Bro, det er et godt take, det der. Rigtig godt take. Rigtig. Ja, og så har jeg også et andet take. Ja. Det er ikke helt lige så godt, men jeg vil sige, det er også okay. Okay, nu skal du passe på, at du ikke spænder ben for dig selv og kommer med et eller andet forfærdeligt take. YouTube Premium, altså YouTube Music, er low-key bedre end Spotify. Okay, så hør mig out her. Du ved, fordi på YouTube, så kan du kan jo se alle de der remixes, sådan du ved. Alt muligt, du ikke kan se. Okay, Elian, damn. Men det første take, bro, var rigtig godt. Og jeg synes, du skal holde dig til det take. Nej, det var også det, jeg tænkte sådan. Det er mit go-to take. Okay, det er et godt take. Okay, chat, lad os lige... Okay, vi er helt færdige nu. Klunkefar, han har prøvet.